Så jeg ved altså ikke, om det er Christoffers skyld. Vi siger, det er Christoffers, Nikolaj, ikke også? Ja, okay, fair nok. Så vi starter forfra med Nikolaj og Christoffer. Og jeg smider dem begge to. Det gik ikke så godt sidst i første bane. For dig, nej. Det var dig, der var bagud, Chris. Nej, i første bane fik jeg hole in one. Ja, i første bane. Men Chris, du var 3 bagud. Da vi endte ud. Lad os se, om vi kan tryhard hole in one alle baner. Jeg tror ikke, vi kan. Der er 2. Nej! Jeg kører ikke før Chris er røget i. Rip. Chris skal jo hele vejen tilbage og ramme ham, så han var endnu længere væk. Han er i nu. Jeg ved det godt. Nej! Nej, jeg røg over. Hvordan skal man have meget kraft på? Ja, næsten fuld. Hold nu. Nej, Nikolaj, det er næsten fuld. Så der ramt træer med bag i, altså. Det så han bare klare hul nummer 4. Hvad venter du på, Chris? Jeg triller. Jeg ryger ned. Hej, du gør ikke. Jeg triller. Der var liv, Stoffer. Jeg røg ned. Jeg sagde, jeg trillede. Det er orden. Nu må jeg ellers skyde først. Nej, det må jeg ikke. Jeg vil gerne lige holde dem one igen. Åh! Der er så 3 huller one, der stod derinde. Nej, det er det ikke. Jeg fik under 2 på den anden her. Eller 4, mente jeg også. Så Alf, den er det ikke nok far. Nej, det er det kraftede mig ikke, mand. Det var det samme, jeg gjorde før. Det er nulligt, jeg lige missede den lidt der. Det er noget gammelt, hvor hårdt du rammer den jo. Helvede. Nej! Nej, hvad skete der? Ja, du trillede ud igen. Nej, røg du ikke væk? Det synes jeg er snyd. Det er godt, Chris. Når du prøver at være god. Fuck det her shit. Jeg hader den her bane. Okay! Og så var hole one. Oh my Det gør jeg ikke. Jeg missede lige akkurat hullet. Oh. Nej, det var ikke tæt på, Chris. Jo. Du har 14. Hold nu kæft. Jeg ved aldrig, hvor meget fejl jeg skal have på denne her, mand. Shit, nej. Jeg hoppede ud igen. Jeg var dernede, ikke? Jeg hoppede bare ud. Christer fik en med alle andre. Hold nu kæft. Så spørgsmålet bare, hvordan det kan lade sig gøre. Ej! Wow. Jeg hoppede ikke hurtigt nok. Nej, for helvede, jeg hoppede over hullet. Den har jeg også slået et par gange. Jeg ramte det ned, ikke at hoppe. Hvor er du en lort, Chris. Hvor er du en lort, Chris. Du bare et ekstra skud, du bare skud dig derned. Ej, jeg skinner smartere efter det her spil, Chris. Wow. Okay. Så så lige rød ned igen, ikke? Godt noget, Chris. Lort, Chris. Så gør vi Nikolaj en gang imellem, så for mig hver gang. Okay. Nå, ikke Nej, Nikolaj, han slår mig bare. Han slår mig hårdt. Fuck nu af! Oh my god. Bare du kan finde ud af det. Jamen, yes! Bare kig på, og så skyd lige efter en vindmølle, der er gået forbi. Jamen, det er fordi, jeg koncentrerede mig om at komme hen i sidste hold der. Og det fuckede jeg også op her. Det fandt mig flot. Du er rimelig god, hva'? Jeg ved ikke lige, om han er så god igen. Nu henter Chris mig snart, fordi han... Sætter på Chrisen og på mig, far. Nej! Oh my god. Okay, jeg nåede ikke at skyde, før den havde skubbet mig, så det var måske meget godt.
Ej, eller hvad? Don't do that. 11. Hvis jeg har tid med dig. Okay. Nej! Jeg failede! Okay, jeg prøver den kraftedeme. Oh my. Jeg fejler 2. Okay, det gjorde jeg også. Det gider jeg ikke prøve igen. Første gang, der kan man bare tage slip. Det er ikke engang sjovt nu. Det er ikke engang sjovt. Det er så for sidder du og venter på at skyde mig væk igen. Måske. Du er sådan en svin, mand. Skyd nu. Det er ikke, jeg har fået nummer på alle sammen, så ved jeg. Fuck dig, Chris! Chris går lidt for meget efter mig lige nu, synes jeg. Hvad? Du Det er kunne ikke bare noget- vente med at skyde. Ej, hvor er det tæt på! Nej, det er det ikke. Det er rimelig langt fra. Mobber for meget. I sæt mig nogle svin. Hvad så? Det er tæt på. Far venter bare til vi er ude. Nej, det er fordi, jeg skulle prøve at se, om det ville hjælpe at gå den anden vej. Ikke rigtigt. Hvad fanden? Nå, det er Riz. Jeg troede, det var far, der skød væk. Så bliv der, Riz. Bliv der, så kan jeg ikke skyde i hullet. Ej, man kan skyde ham væk. Så gør det. Ej, hvorfor ramte jeg ham ikke? Så skyder du til ham, Chris. Jamen, Chris, han viser jo lige så mange slag, som jeg. Og så igen. Ja. Jeg har brugt 5 skud. Jeg har brugt 3, så det var virkelig effektivt, Chris. Nej! For helvede, mand! Det er jo lige meget så. Nej! Han må ikke være dårlig taber. Jamen, jeg så skyde derned, og så fik jeg alt for lidt fart på. Så kan du bare skyde lidt hårdere. Men det var jo lige... Jeg lå helt op ad bjælken, jeg kunne ikke hoppe over. Altså altid noget, så er jeg bedre end Hold nu Chris. kæft! Altså, uanset hvor dårlig jeg spiller, så er jeg bedre end Chris. Der skal der ikke så meget til. Nej, det skal der med mig ikke. Jeg synes altså, jeg er blevet rimelig god til det her spil. Det er prøv at se dine score. Du er på 43. Altså, det er lige for, jeg tror, jeg kan ende på 30. Nej! Okay. Lidt for meget fart, tænker jeg bare. Hvis jeg klarer den på 2 slag. Hold nu kæft! Nå, nu synes jeg ikke, at du skal tage over på næste beslutning. Nico, husk, du må ikke bruge nogen skud overhovedet, så har du klaret den på 30. Jeg ser ham der nok ender på 50-60. Ja, men du sagde bare, at du ville nok godt kunne ende på... Fik I hole in one? Ja, Ja. standard easy. Det er ikke nok fart. Det tror jeg heller ikke, nej. Det tror jeg. Ej! Hvor er du dårlig. Hold nu kæft! Så du stinker lige frem. Hold kæft, det var ringet. Det der Chris, det var det altså. Og så, okay, jeg er overhovedet ikke tæt på. Nej! Du må ikke græde, lille pige. Det har Villand sikkert også. Hold nu op med at hoppe over det lortehul, mand! Så far, nu skal du bare skyde direkte efter hullet. Stop. Tak. Den triller fandme endnu. Jeg bliver til at skyde, fordi den triller endnu. Og det er også godt. Nej! Godt lavet. Jeg synes, du sagde, du ville tiske os. Det bliver næste bane.
Nej, det gør det først ikke. Indtil man lige opdagede, hvilken bane det var. Nej, hvorfor hopper jeg ud? Hvorfor? Okay, jeg hoppede ud. Jeg er en større idiot end Christoffer. Nej. Jeg hoppede ud af banen. Jamen, det er ikke større end krisen, må det være. Hvornår kommer mor? Jeg vil meget gerne. For helvede, Nikolaj! Jamen, jeg skulle lige ændre på mit syn. Fy, hvad er Hvad man? er det bare? Fuck! Nu er I med jer! Nej. Hvor er du henne? Er du tilbage til start? Nej, det er jeg ikke. Hvor fanden er du der? Fuck! Nå. Lad være med at ramme, det var godt. Jeg så lige mit dodge. I guess. Oh my god. Nej! Så røg Chris ud. Nej! Chris røg ud igen. Hoppede du over, Nikolaj? Jeps. Nej! Hvorfor ramte jeg dig ikke? Chris, du er så ringe. Jamen, jeg ved jo, jeg har tabt det. Jeg prøver bare at gøre så jeg ikke får en højere score. Du får 14, hvis du ikke rammer nu. Så hvorfor ender du på 64?